Nu skulle vi gerne være på live her på Facebook. Vi håber, at folk kan høre, hvad vi siger, og også kan se os nogenlunde ordentligt på vores lille tv-skærm her, inden vi sætter hele i gang. Nu kan vi lige vente på, at der kommer lidt flere på streamet, og I må gerne melde ind i chatten. Man burde kunne melde ind. Nu skal jeg køre dobbelt sending her. I må gerne melde ind, om I kan høre os om det her streaming her, det virker. Det kan vi se, at der allerede kommer en kommentar der, så det er super. Så synes jeg, at vi starter en båndoptager her, så vi også kan få podcasten med, og så kører vi derudad. Du lytter til Stemmer fra Ådalen, en podcast om OB, bragt i samarbejde med Albani. Hvad sker der i transfervinduets sidste timer? Hvor stærk er OB-truppen efter sommerens afgange? Og hvordan står OB rustet til resten af Superliga-efteråret? Det taler vi om i den her specialudgave af Stemmer for Ådalen. Live på YouTube. Velkommen til. Ja, det er den tid på året. Transfervinduet, det synger på sidste vers, og når klokken den bliver midnat, så er det slut med at handle spillere internt mellem klubberne i den bedste danske række. Det skal vi selvfølgelig også markere her i Stemmer for Ådalen, hvor vi den her tirsdag sender live på YouTube. Hele herligheden den udkommer også som podcast, men vi er altså live, så længe det giver mening. Måske frem til midnat, måske kun et par timer. Nu ser vi ad, hvor længe det giver mening at tale om OB i den sammenhæng, for der er jo ikke sket i alverden, men det kommer vi tilbage til. Mit navn det er Martin Davidsen, og jeg sidder her i kælderen i Nyborg, studie 31, hvor vi har bygget et lille transferstudie, og med mig der har jeg nogle gode folk, og det er jo godt, corona er sådan lagt lidt i sengen, fordi vi sidder jo ikke med sådan de her 2-3 meters afstand, som man skulle engang. Jeg præsenterer lige her mit spørgsmål, hvad jeg ser, og vi starter over ved dig, Daniel. Daniel Lærke Ramming, du er flittig OB-debattør på Twitter, du er sæsonkortholder til stadion. Hvis du nu skulle vælge en position, hvor OB forstærker sig her i de sidste timer, hvad skulle det så være? Jeg kunne kun vælge en. Ja. Ja, altså, så har jeg det faktisk sådan, så skal det være på sekseren. Jeg er med på... Det kommer bag på mig, når jeg fik det. Ja. Men jeg ved godt, at højre bakke og så videre, og den er der afklaringer på fra nytår af. Så hvis jeg kun... Jeg vil helst have ham med det samme, men hvis jeg kun skal vælge, hvor man skal gøre noget nu, så er det sekseren. Ja. Det kommer vi tilbage til. Jeg skuffer jeg ikke. Når vi skal snakke trup senere i dag. Vi skal også byde velkommen til manden, der sidder lige ved siden af mig her på min højre side. Det er dig, altså Vitrup Nielsen, skribent på 817.dk. Og du er også scout med mere. Tak fordi du gider tage hele vejen til Fyn. Selvfølgelig. Der var ikke nogen transferinder i toget. Jeg gik fra den ene ende til den anden, men... det plejer sig ved lufthavnen, man skal stå og holde øje. Ja, det tegner godt, for det er lidt større navn end nogen, der kommer med toget fra København til Odense. Og nu gør jeg lige noget grænseoverskridende her i post-corona, men vi skal lige have den til at sidde sådan der, din mikrofon. Perfekt. Er et stille transfervindue lige med et dårligt transfervindue? Det kommer an på, hvad udgangspunktet er, og hvordan fremtidsudsigterne er. Ja. Og i OB's tilfælde, så er udgangspunktet ikke så godt resultatmæssigt. De kommer fra 9. plads, så der skal jo noget dynamik ind, hvis man skal ændre lidt på det. Og i tillæg til det, så har OB startet ud med at bruge lidt ældre spillere, hvor man må formode, at udviklingspotentialet ikke er lige så stort som i FC Nordsjælland for eksempel. OB har kørt med den næste ældste startopstilling i gennemsnit her i de 7 første runder, kun overgået af Randers. Det giver jo mere mening for en klub som Randers, der er godt kørende og kører videre med et lidt ældre hold, så der vil et stille transfervindue være godt, hvorimod i OB så kunne det være godt med nogle nye ansigter til at give lidt dynamik. Omvendt, så kan man sige, der er sket nogle ting i form af en ny træner, der måske, det er ikke ham, der skal være med at hente spillerne, men vi kan måske få en idé om, hvad det er for nogle spillere, der passer og hvad der ikke passer til Andreas Dalm, og derfor kan det være meget godt at gå ud og vente lidt med at handle til om et halvt år, hvor der også kommer en ny fodbolddirektør, der har et lidt større netværk og en lidt større historik end den sportschef, der sidder der nu. Så måske er det på den korte bane lidt ærgerligt, at der ikke kommer en hel masse ind nu, men på den lange bane kan det være godt, hvis vi kan få nogen for en højere hylde,
og så bruge nogle af Oliver Christensen pengene til januar, når Bjørn Vestrøm kommer til som fodbolddirektør. Okay, vi kommer tilbage til nogle af de ting her, men tak fordi du er med, altså, og vi skal også byde velkommen til tredje mand i panelet, det er dig, Morten Ohm. Du har jo været i OB's ungdomsafdeling på forskellige hold, og du har også været fast mand på tribunen i årevis. Du er nødt til lige, vi har jo Morten Skov med på han skriver ind i vores kommentarfelt her, at du ser høj og mystisk ud, og du kom for sent til forældremøde. det er en skandale, og jeg laver altså min kone, hun kommer for sent hjem, så jeg lige i sidste øjeblik kan nå til forældremøde, og så vil skæbnen, at jeg går ind i det forkerte klasselokale. Selvfølgelig det klasselokale, hvor Morten Skov har en datter, så han sidder og udskammer mig. Jeg er nødt til at gå hele vejen igennem klassen for at komme ind til det rum, jeg så skal være i. Og han sidder bare og peger og griner af mig. Ej, så er det skid i Morten Kru nu måske? Vi afklarer det i morgen til, til pokalkampen. Ja, okay. Jeg havde lige tænkt mig at spørge dig til de her to tider OB. Der sker jo noget andre steder end OB her i løbet af dag. Og Anders K. Jacobsen, han har forladt Sønderjyske, skal spille i AC Horsens fremover. Og så er der jo heftige rygter om, at Julius Eskesen skal til Silkeborg. Hvad tænker du egentlig om det? Jeg tænker, det er to lidt forskellige historier, men fælles for dem er, at de ligesom virker til, at Sønderjyske er ved at skifte helt ud i det, som Kent Nielsen, eller ikke Kent Nielsen, Glenn Riddersholm, han gerne ville have. Mm. Og nu er det så den nye træner, der skal sætte sit præg, for det er nogle af de spillere, der slet kan se sig i den måde at arbejde på, og den måde, at de bliver brugt på. Anders K. har jo sådan set fået spilletiden, men de har jo også hentet noget ind der. Jeg tænker, det er rigtig godt hentet af Horsens. Jeg tænker måske, det er også meget godt for Anders K. Jacobsen at komme ned på et lidt nærmere niveau, og så virkelig få gang i målskåren igen. Jeg tror, han kan lave mange mål i første division. Jeg har drillet OB lidt med det her med, at det er Mart Lieder kom ind i stedet for Anders K. Jacobsen og se nu her. Og han havde en god sæson sidste sæson, AK. Jamen, han starter jo med at blive afgøret pokalfinalen for dem i det første halvår. Han er der og scoret 10 mål på et halvsløjt sønderjyske hold sidste år, så han har jo gjort det fornuftigt. Det er jo rigtigt derfor, de skal være med. Det er et udtryk for, at de vil noget lidt andet. Da historien jo lidt anderledes for Julie, som ikke har formået at lave Mathias Greve og tage steppet for OB og så løfte sig op. Altså, det er på en eller anden måde, at jeg er jo ked af det, fordi han er en god fyr og har også OB i hjertet, så det havde været dejligt for alle, hvis han kunne tage det skridt der, men det har han ikke formået i Sønderjysk, og nu søger han så lykken et helt tredje sted. Ja. Vi må se, hvordan han udvikler sig frem efter. Og nu kan vi se Morten Skov skriver ind, at Morten Crew er ubrydeligt. Tak fordi I alle er med. Og jeg skal prøve at holde øje med både og sociale medier og manus og teknikken osv. Så jeg håber, I har det gode snakketøj på, fordi jeg kommer til at lyde forvirret og usammenhængende, ligesom jeg plejer her til aften. Udsendelsen her, den er bragt i samarbejde med tømrerfirmaet JM. Det er derfor, vi har det her rigtig fine skilt, som en af Daniel Oles medarbejdere har lavet med deres logo på, og han har faktisk sagt, at han også gerne vil lave et med stemmer for Ådalen. Men det er jo altså tømrerfirmaet JM, der er vores faste partner på specials, og det er Daniel og Ole, der driver det her firma. De er begge to OB-fans, og de kan klare alle mulige tømreropgaver. Det er jo efter lige om lidt, så vinduer, døre, tag osv. tage fat i dem, hvis de skal have ordnet det. Og så har vi selvfølgelig også Albani med ombord. Vi lægger ud med kondivand. Skal vi gøre det, så kan vi tage smag på lidt stærkere varer senere. Tak til Albani selvfølgelig. Og skål derude. Det smager godt. Vi skal også sige tak til jer, der støtter os på obstemmer.10.dk. Og nu når vi lige har gang i det her med dem, vi skal huske at takke, så trækker vi faktisk lod senere i dag blandt alle jer, der støtter os på 10.dk. Og det gør vi om et Albani køleskab. Det står faktisk lige herovre i hjørnet. Det kan være, vi kan vise det frem lidt senere. Men der er øl og sodavand i lige nu, så det er lidt sundt at bære. Det trækker vi lavet om, og vi trækker også lidt om det her spil, brætspillet Pondit, som vi jo snakkede om i magasinet for nylig. Og det skal vi også have spillet på et tidspunkt, altså, fordi jeg tænker det med quizzer og sådan noget, det er jo lige en boldgade, ikke også? Jo. Så vi må da herovre igen til december til noget julestue, hvor vi spiller det. Ja. Vi har en masse ting på programmet i aften. Vi skal tale om sommerens aktiviteter, eller mangel på aktiviteter i Odense. Vi skal selvfølgelig holde øje om der sker noget. Og så skal vi gennemgå hele OB-truppen, de forskellige positioner, hvor OB er stærke, svage osv.
Så skal vi også lidt ned ad nostalgiens sti på et tidspunkt. Vi holder selvfølgelig øje med, om OB præsenterer noget. Der står et konfettirør herovre i hjørnet, der venter på at blive skudt af. Og hvis ikke det gør det, så gemmer vi det til januar. Men jeg har en anden fornemmelse af, at der sker noget i Odense her til aften. Det er der i hvert fald nogle små fugle, der synger en lille smule om. Så der er masser at kigge til, og jeg synes, vi skal gå i gang. Og det gør vi lige på den anden side af den her. Vi starter lige med at samle lidt op på OB's transfervindue her i sommeren 2021. Og vi kan jo lige få overblikket til en begyndelse her. Det er jo dem, der er kommet ud af klubben. Det er jo Svein Aron Gudjonsson, der lejeaftalt ophørte. Rasmus Nissen er blevet lejet ud til Kolding IF. Oliver Lund er skiftet transferfrit til AGF. Janus Drachmann fik ophævet sin kontrakt og skiftet sig til AC Horsens. Sander Svendsen er i dag fået forlænget sin lejeaftale med Odds Boldklub i Norge. Og så er Oliver Christensen blevet solgt til Hertha Berlin for en anslået sum på 22 millioner kroner. Ind er kommet, og det er jo sådan lidt ind, det er jo sådan lidt godøjende, fordi Jonathan Kamdi er kommet op i førsteholdstruppen for egne rækker. Det samme er Mathias Brems og Robin Østrøm sådan helt officielt fået rygnummer og det hele og navn på trøjen. Daniel Oppekær, han er kommet tilbage fra et lejeaftale med Spal i Italien, og så har OB jo skrevet kontrakt med ham her, Nicolas Mikkelsen fra Strømgodset. Det effektueres så først 1. januar, i hvert fald indtil vi hører andet. Michael Hemmingsen har jo sagt tidligere i dag, at OB arbejder på at få det her skifte på plads allerede her i det her transfervindue. Så det er, hvad der er sket sådan sort på hvidt, Daniel. Hvad er dine umiddelbare bemærkninger, dine indledende bemærkninger? Inden vinduet gik i gang, der fik jeg vel sagt noget med, at det var vigtigt for mig, at der skete noget. Altså, og mener jeg, at der skete noget, at, der kom, at vi kunne vise, at vi kunne lave et stort salg. Ja, at det var virkelig vigtigt, at han spiller fra. Så det var egentlig succeskriteriet til at starte med for mig. Så egentlig, ja, det er jo svært for mig at sidde og brokke mig, når man så finder ud af, at OC så bliver solgt for 22,5 millioner, eller estimerer man i hvert fald lidt omkring, han bliver solgt for. Jeg synes, at det har været stille, og det har det også givet udtryk for. Og jeg kunne godt tænke mig, at vi fik bare en eller anden form for nyt blod udefra ind os. Noget, der passer ind og kan supplere i forhold til strategien og det hele. Men i og for sig, så skal der ikke meget til nu, før jeg egentlig synes, det er godkendt. Altså, det kan godt være, at der er nogen, der sidder ud nu, som synes, det er lidt kontroversielt at sidde og sige, men egentlig, så skal der ikke så meget til. En højre bakke og en sekser. Så er jeg, altså, kommer jeg godt her med armen over hovedet og lykkelig, faktisk. Fordi ja. Det er der, hvor vi har nogle mangler. Men det er også to tilgange. Ja, det ved jeg godt, men ja, det er ikke svært at stille tilfreds. Vi kan bare nøjes med en sekser, så. Altså, du var allerede inde på det tidligere med at udgangspunktet definerer, om et stille vindue er et godt eller dårligt vindue, men hvad tænker du om det, jeg lige har ramset op, de her, ja, det er jo faktisk 11 til afgang, hvis man sådan er helt krakilsk og tæt op. Ja, jeg tænker, at vi har ikke set alternativerne for alle de afgange, der er kommet. Jeg håber, der er et alternativ. Altså, jeg sad jo selv og plagieret for, at Oliver Lund var den type spiller, ikke fordi der var noget galt med ham, men mere fordi han var i en kategori af spillere, der godt kunne optage pladsen for nogle andre, og måske ikke havde det store udviklingspotentiale, hvis OB skulle løfte sig ind i top 6, at de ikke skulle forlænge kontrakten med ham. Men hvis jeg så havde vidst, at der ikke ville komme nogen lige forløbig, og hvis det ender med, at Mikkelsen først kommer til vinter, så havde jeg da nok tænkt, at så havde jeg foretrukket en forlængelse på et halvt år. Så hvis ikke Mikkelsen kommer ind nu, så synes jeg jo, at det er kritisabelt, at man ikke har en spilleklar højreback i en Superliga-trup. Der skal være lidt mere konkurrence om pladserne. Mm. Derudover så synes jeg også, det var naturligt, at Janus Drachmann forlod OB. Men jeg synes jo ligesom Daniel, at der også godt kunne komme en anden sekser ind. Jeg tror, det er vigtigt, at startopstillingen ikke er givet på forhånd, at der er noget dynamik, ikke nødvendigvis, fordi at de spillere, der er i OB nu, ikke er gode nok, men de skal bare presses. Jeg synes jo, Kasper Larsen og Jeppe Tversgaard, jeg tror egentlig, kombinationen er god nok til top 6, men jeg synes jo, det er selvfølgelig også et øjeblik spillet, men den seneste kamp viste det her med, jamen, er de der 100%, fordi når de to er klar i den nuværende trup, så er det jo oftest de to, der vil spille i midterforsvaret, hvor der er mere konkurrence om det i AGF, der så ikke klarer sig så godt nu, men de har jo hentet dygtige spillere ind, vi kan se i Midtjylland. Det er selvfølgelig ikke dem, vi skal sammenligne os med, men en Daniel
han kunne da se fint ud for konkurrencen i OB's midterforsvar i forhold til at varme bænken i Herning. Så jeg kunne også godt tænke mig, at man ikke bare kigger på, har vi en til hver plads, men også kigger på, hvordan kan vi øge konkurrencen lidt, så man virkelig også går op, så når man har en plads. Mm. Ja, det bliver nok et tema, vi kommer til at tale om i dag, at hvorfor og hvad kan der ligge bag, at OB ikke har hentet så meget ind, når nu man ikke opfyldte sin målsætning med den trup i sidste sæson. Rasmus Parsum melder ind på YouTube, at vi jo at OB jo har handlet i dag. Stella Maris nede i Svendborg er blevet købt. Det er Odense Sport og Vent, der har købt det her hotel nede på Svendborg, som jo så skal styrke Odense Sport og Vent uden for banen. Men Ome, du var jo med i vores Oliver Christensens salgsspecial der i sidste uge. Hvis vi lige ser bort fra den, hvad hæfter du dig så ved det her sommervindue her? Jamen, jeg hæfter mig med, at vi bevæger os hen mod noget af det, som jeg tolker i strategien. Vi slanker truppen, og de afgange af lidt mere perifære spillere, dem har vi erstattet med akademispillere. Det er jo noget af det, som vi har efterlyst. Det er jo noget af det, vi har efterlyst. Og så kan man godt diskutere kvaliteten af de støttespillere, som så er tilbage. Men der er jo også et stort puslespil, der skal gå op her. Og så synes jeg også, at vi skylder dem trods alt at sige, at de her har jo også sagt, at noget af det, de ville, det var også at øge det staben omkring holdet. Og der har de jo hentet Peter Ferrer ind. Og selvom han måske ikke tjener det samme som en profil i Superliga-trup, så skal han jo også Han skal også have noget at spise og også have en løn. Jeg tænker, at en Bjørn Vestrøm, han flytter heller ikke fra Stockholm efter 20 år for at gå for ud af koldt vand, selvom at et job i OB selvfølgelig er det ypperste, man kan opnå. så man skal også huske på, at selvom at vi ikke sidder og nyder de samme præsentationsvideoer og sidder og jubler over dem på stadion om søndagen, så har de jo gjort noget af det, de sagde, de ville, og sagt, jamen, og det, der skal styrke os, det er også ved at styrke rundt omkring holdet. Og så nogle af de lønkroner, som man tænker, jamen, de er jo, altså, Janus Drachmann har tjent fint, Oliver Lund har sikkert også haft en OK-kontrakt, osv. Ja, der må jo være penge til nogle spillere, men der er jo også helt reelt blevet brugt noget økonomi rundt om holdet. Ja, det er en rigtig god pointe. Fansene skal også have noget at spise, så alt det, du siger, er jeg helt enig i. Det var bare Michael Hemmings, der skulle have sagt det i et interview tidligere på dagen med OB-stemmer, som man kan gå ind og læse og sige, vi har valgt at bruge nogle af de her Oliver Christensen-penge på at styrke organisationen. Vi har set det første med Peter Ferrer, og nu kommer Bjørn Vestrøm til, og det er dyrt at hente en fodbolddirektør i så stor en klub som AIK Stockholm. Så de skal jo tage fansene med på den her rejse, de er ude på, hvor de vil ændre lidt hele tiden tale til os med udgangspunkt i strategien og sige, jamen vi følger det, der står i strategien, fordi så kommer der ikke lige så mange kritiske røster, når vi ikke henter spillere. Ja, Daniel, jeg skal lige tage det her, Oliver. Grunden til, at man også måske har en forventning om, at der skal ske noget, det er, at der kommer de her 22 millioner ind, nu, hvis vi går ud fra, det er rigtigt, det er ligesom det beløb, der har været nævnt alle steder. Og vi skal ikke tale så meget om Oliver-salget, fordi det gjorde vi for en uge siden, men det er jo mange penge, og vi spurgte jo også Hemmingsen, hvad skal de penge bruges til? Der siger han jo bare, jamen det er klubbens drift. Yeah. og han siger faktisk lidt om organisation, men ikke så konkret som her selvfølgelig. Men hvad tænker du om det? Jeg ville faktisk være skuffet, hvis det var det, der var betingelsen for, at vi havde råd til at gå ud og handle. Altså, hvis det var adgangskrav til, at nu kan vi gå ud og få en ny højre bak, så bliver det næsten lidt for kortsigtet, det projekt her, vi har gang i. Mm. Selvfølgelig er der ikke uendelig med penge, men planen må gerne være lagt lidt, i så fald så synes jeg, at man skulle have solgt ham tidligere, hvis det var sådan, så vi ikke skulle gøre det hele her sidste øjeblik. Mm. Altså, jeg håber, det er måske mere et håb, det her udtaler mig om, ikke? Det er ikke noget, jeg ved nødvendigvis, men jeg håber da ikke, det er det, der er betingelsen for, at vi har råd til at hente nogen. Mm. Så den forventning, den kan jeg i hvert fald godt selv pakke væk. Ja, okay. Men det er jo, det, som vi også talte om i sidste uge, altså så er det jo det tredje store salg for tredje år i træk med Mathias Jørgensen i vinteren 19 og Kadri i vinteren 20, og så nu OC her i sommeren 20. Det er alle sammen nogle tocifrede millionbeløb, og jeg ved godt, det er jo ikke på niveau med Nordsjælland og Midtjylland og FC Københavns salg, men hvad tænker du om, at det lykkedes, at man er nu kommet ind i en lille stime her med nogle store salg?
Det tror jeg er rigtig godt for den fremtidige rekruttering af unge spillere. Nu kunne vi se, hvis vi tager udgangspunkt i Nordsjælland, at en ung 16-årig knæk fra Norge, som Sjælerup, han vælger at tage til Nordsjælland, selvom der var mange andre tilbud, fordi han ved, jeg skal nok blive solgt, hvis jeg gør det godt her. Hvis jeg var ung målmand i Danmark, så ville jeg da ikke have noget imod at tage til OB's Akademi som uge 17, uge 19 målmand, fordi vi kan se, de bliver trænet godt, og de klarer sig godt i det gyldne burafstemningerne, og nogle af dem bliver også solgt for mange penge, så det er rigtig vigtigt for rekrutteringen, og det er rigtig vigtigt for OB's selvforståelse, at de ikke forsvinder på fri transfer, som vi har set det med Rasmus Falk og nogle andre spillere. Men nogen, der er jo en her, der skriver i tråden, Paddy-fyren kalder han sig, jeg tror, jeg skal lade brugernavnet ligge her, men han skriver, det er fuldstændig vanvittigt, at OB ikke henter noget kvalitet ind. De sælger første målmanden og får en god portion penge, og smider dem så i koncernen. Det virker ikke som en fanvenlig strategi. Nej, altså det, jeg kan jo sagtens forstå, hvad han siger. Altså, mit fanhjerte sidder der også og sidder og håber og tjekker hver gang, I andre snakker, sker der et andet på bold, fordi man vil jo gerne have den her store signing, man vil jo gerne have kvalitet tilført til holdet, men vi er også nødt til at snakke ind i de forudsætninger, der er. Jeg tror, der er mulighed for at hente en profil, hvis det var det, man ville. Men der er nok mange ting, der skal gå op her, og jeg har det også bare lidt sådan, at vi skal ikke bare hente for at hente, selvom at fansene sidder derude, og det ville kunne give et løft på kort sigt, og måske også tage lidt pres af Michael Hemmingsen på kort sigt. Men hvis det ikke er det helt rigtige, så hjælper det jo ikke noget om fire kamp. Og det er en svær diskussion det her, fordi vi kender heller ikke helt biksen indfra i forhold til, hvor rart er man af corona og det ene og det andet. Og hvor stort et hul er der efterladt af det, og hvor meget ryger Oliver pengene ned i det. Som jeg ser det, så er vi tæt på dobbeltdækket på alle positioner, som det er nu. Så jeg tænker også, at man skal ud og på sigt, så skal der noget mere ud, inden vi kan sådan forvente, at der kommer en hel masse mere ind. Vi kommer tilbage til hele den trup her på et tidspunkt. Giv et par sådan nedslagspunkter i det, der så er sket i dag faktisk, Daniel. Sam Svendsen, han er jo blevet lejet ud igen, eller hans lejeaftale er blevet forlænget med odds. Tror du, han er færdig i OB? Ja, det tror jeg nu. Altså, jeg var faktisk, hvis han havde kommet tilbage den her sommer her nu, og man havde ligesom givet ham chance med en ny træner og en ny måde at spille på, som jeg egentlig tror faktisk, han ville passe fint ind i, så havde jeg faktisk troet på, at det kunne være noget med ham fremadrettet. Men når man vælger sådan nærmest uden at prøve ham af, eller uden at gøre noget, som man bare forlænger aftalen, og det er nok også et spørgsmål om, hvad Sander selv har ønsket, når det kommer til stykket. Altså, det er nok ikke kun lige OB's tanker, for jeg tror egentlig også godt, de kan se, der kunne være med ham måske. Mm. Så tror jeg, han er færdig. Jeg tror, vi har set ham måske spille sin sidste kamp i OB. Også når vi kigger på OB's historik med udlejede spillere. OB bruger ikke udlejninger som en investering i fremtiden på samme måde, som andre danske klubber gør det. Jeg var inde og kigge på, hvem den seneste udlejede OB-spiller var, der har fået en kamp for OB igen efter en udlejning. Jeg ved ikke, om I vil komme med et bud på, hvem det kunne være. Pas. Så vi skal tilbage til 16. Det er der, vi befinder os. Det var Thomas Mikkelsen, angriberen, der blev lejet ud og så kom tilbage. Så det var jo engang ikke en investering i fremtiden, fordi han ikke var så gammel. Men der kunne jeg godt ønske mig nogle gange, altså nu kan vi se, Anders Klynge og Tarik spille mod hinanden, og man må formode, at Tarik var et større talent end Klynge, siden det var ham, de valgte at gå med, men jeg tror, at Klynge er måske tæt på at være foran nu, fordi han har fået noget spilletid, hvor jeg tænker, kunne Kobe ikke prøve at arbejde lidt mere aktivt på at få lejet nogle af de her unge spillere ud, så de kunne få noget førsteholdserfaring. Ja. Jeg siger noget til det. Ja, det må du gerne. Fordi jeg tror, at noget af det, der også har været ved det, det er, at OB også mange år måske har været lidt efter på talentudviklingen. Så de talenter, der er kommet op, jamen, der er måske ikke så mange første divisionsklubber, der har stået og tænkt, en ung central midtbanespiller fra OB, ham må vi lege. Ja. Der har det været på anden divisionsniveau, måske
vi har skulle leje ud til. Og det er svært, fordi så er de ikke på fuld tid, og er det så bedre, at de bliver træner med på Superliga-hold og så videre. Der håber jeg personligt også, at det er noget af det, vi vil se, at det her styrkelse af akademiet, flere spillere omkring førsteholdet, som gør det godt. Altså man kan sige, nu er det ikke aktuelt med Robin, men man kunne måske godt have forestillet sig et lignende scenarie, hvor en spiller går ind og får snust i en ung alder til nogle Superliga-kampe på grund af skader, eller fordi at nu kampen ikke er så vigtig. Så nogle af første divisionsklubberne kan se, at de kan godt begå sig på det her niveau, så det er noget, vi forhåbentlig kan udvikle over tid, fordi det er også noget, jeg virkelig håber, at man får skudt i gang på en eller anden måde. Og der tror jeg, OB er lidt ramt af det glasloft, der er. Jeg tror, det var der snak med Kim Engstrøm på et tidspunkt, U19-træneren, så sagde jeg, hvad med udlejninger? Er det ikke et aktivt, man kan vælge at bruge, ligesom Midtjylland har gjort det med, hvor man vil, og andre spillere, der så er kommet tilbage og har fået spilletid, og de har det her samarbejde med Fredericia, som nok er lidt federe for Midtjylland end Fredericia-fansene, men han var jo meget brugt, ikke? Men jeg tror også, OB dyrker meget fortælling om det her øens hold, så de vil rigtig gerne gøre det med Middelfart, som så er den bedste klub, men de ligger jo så for langt nede, ikke? For langt nede, ja. Hvor jeg har det sådan, jamen, en klub som Midtjylland har jo ikke rykket sig så meget på 10 år, fordi de har tænkt, nu skal vi heller ikke for langt væk fra Midtjylland. Altså, der må man jo bare sparke døren ind til videre og sige, jamen, I træner 3-4 gange om ugen i første division, vil I ikke have nogle unge spillere, så hvis de får spilletid, så kan I lege dem gratis, og så kan de træne også de to andre dage om ugen, hvor der ikke er træning i Hvidovre. Men altså, man bliver nødt til at prøve at være lidt progressiv, så der ikke kommer flere Eskesten Mathias Greve scenarier, hvor at de lige pludselig bryder igennem i andre klubber, når de lige så godt kunne have brudt igennem i OB, og faktisk havde det spillet med sin niveau til det. Lige for Eskesten er jo ikke brudt igennem. Nej, det er han ikke. Greve er et meget bedre eksempel. Ja. For lige rundt det her, ikke, vi kommer sikkert tilbage til, Daniel, men det her med, at for jeg kan godt lige læse nogle ting op, fordi nu var jeg hurtigt til lige at tage nogle af dem, der efterspørger en stor transfer eller nogle forstærkninger her. Der er jo også flere, der skriver, vores gode ven Peter Brix, familiemedlem til dig. Han skriver jo faktisk enig med om, OB gør rigtig meget, skridt for skridt. Det går langsomt, men sikkert fremad. Spørgsmålet er, om det flytter os frem i rækken i et opskruet tempo, der er i ligaen. Vi må være tålmodige. Og Johnny Højris Hansen skriver også, han er enig i det. Og han skriver desuden, at OB skal stoppe de her panikkøb, som man ofte har fået gennem årene. Der er lagt en strategi, og OB er i gang med at implementere en ny spillestil. Den første store udskiftning i truppen kommer måske først i sommeren 2022. Så der er også nogen, der er tålmodige her, og kan se, at jamen, der er lagt en retning nu, og det er måske ikke lige nu, at der skal bruges en masse penge på disse forstærkninger. Omvendt så kan vi jo se, at det gør de andre klubber. Ja, det er også det er den udfordring, sådan lidt, at når der testeret er mangler, når vi sidder her og skriver efter transfers, så er det jo det ligge lidt implicit i det, at det skal være henhold til strategien. Altså det skal være, fordi vi vil kigge på vores akademi, har vi en spiller, der passer til det, vi gerne vil have dem til at kunne? Det har vi ikke. Nå, men så må vi kigge videre ud. Kan vi så finde en ung spiller, der kan det, som vi gerne vil have, han skal kunne på den position? Nej, det kan vi heller ikke. Så må vi så finde næste gang, fordi vi er jo bare nødt til at lukke de huller, der nogle gange stadigvæk er, fordi der skal jo stadigvæk være 11 mand, der kan spille sammen på banen. Så det er derfor, når jeg sidder her og siger, at han sekser, at han højre bak, så er det fordi, jeg ser manglerne der. Mm. Og så kan vi snakke nok så meget om, at vi har en strategi og så videre, men vi skal også have nok point til at spille, altså worst case spille Superliga næste år. Altså, så der er vi også nødt til at have en eller anden form for defensiv jo. Sat på spidsen. Ja. Og så er der også bare det her paradoks i det, at det er jo også en underholdningsindustri, og der sidder det er ikke fordi, nu skal man passe meget på med det der med rigtige og forkerte fans og alt det her, men der er jo forskellige måder at være tilhænger på, og der vil sidde en kerne af OB-fans, som godt kan se ind i det her, som følger med i strategien, og som følger med i det ene og det andet og det tredje og udsendelser, og sætter sig ind i den slags ting, men der er jo også rigtig mange fans, som kommer på stadion og vil underholdes og for at se det. Og der er det bare rigtig vigtigt også, at der kommer nogle nye giraffer en gang imellem, som begejstrer og som skaber noget nyhedens interesse. Men skal man så agere ud fra det som klub eller ej? Altså det synes jeg faktisk er lidt et paradoks, fordi det er jo også underholdning. Det er det.
Der er jo virkelig dejligt liv inde i vores YouTube-tråd her, og jeg kan også se en af de gode vennerprogrammen, Frederik Vedersøg, som vi har med i SF Fodboldmagasinet før, han har også puttet lidt med et par spørgsmål, hvordan om Katrin skal ud på en venstrekant, og så give plads til fingre på toppen osv. Det kommer vi lige tilbage til, det med, hvordan puslespillet skal lægges. Men vi sidder også lige og venter på, at nu kom den nemlig, vi skal have fat i konfettirøret, breaking, Mikkelsen, Jonathan Mikkelsen, han skifter med det samme, til OB, og nu skal vi passe på breaking news. Er det Jonathan, det er Jonathan der til fornavn? Ja, han har mange navne, så du kan selv vælge, ikke? Det er Jonathan, helt royalt. Ja. Jonathan Mikkelsen, han skifter til OB øjeblikkeligt, og kan så spille højre bak for klubben, hvis det er det, de vælger. Er I klar til at passe på jeres drikkevarer og glas, ja, og tage også den der vand, der? Så kommer der. Kom fandme, det er godt, du gør det her. Så er det det jul. Så er podcasten slut. Ja. Tak for jer. Ses, Ove. Så er vi kun sekser. Odense Boldklubs officielle profil melder ind, de synes, at man bør hente Nicolas Mikkelsen nu. Det har de så gjort. Fin humor, OB også, at byde den her. Og det passer også perfekt med min manus, kan jeg lige sige til Hemmingsen og Company, for vi er faktisk nået til et spørgsmål om Nicolas Mikkelsen her. Lad os lige tage det nu. Nu kom han der, Daniel, en højre bak. Ja, det var fedt. Og, det er jo ikke, fordi jeg har også skrevet efter, at han kom. Det er ikke det. Så kan jeg godt lide, at unge, han har virket som om, han er en spiller med fart i fødderne. Og så er han jo i højre bak, vil jeg mærke. Så kan I bare love mig, at han er kommet på sin værste skade, og så er det her jo kun en win-win-win for alle parter. Det er jo en festdag, vi får en ny spiller, så det er perfekt. Så alle glade. Pas på, nu går jeg. Se, der er i røven virkelig klaskehøjde nu. Hvad vil du så sige til det, Rom? Jeg skal lige dele nogle ting på Twitter her, men så kan I lige snakke lidt om det. Jamen, jeg synes jo også, det er oplagt. Nu er der også kommet en historie frem i dag om, at han havde løjet sig syg på arbejde for at komme til lægetjek i OB, og det, som reglerne er over nu, så koster det karantæne, og det var derfor, han sad over i weekenden. Så hvis man tager hjerten på, så viser det en spiller, der virkelig gerne vil tage OB. Nej, han så det er måske mest en sympatiske træk, hvis det er sådan, at det er foregået. Så jeg tænker også, det er landet lige, så han også havnet i en situation, hvor han nok har gjort sig upopulær i Strømsgodset. Det kan også være, at vi kender jo ikke historien fuldstændig. Det kan også være, at Strømsgodset har været meget på bagbenen i forhold til, at han kunne få lov at tage afsted, fordi de ikke var enige med ham og gerne vil ham til at forlænge osv. Så der kan jo være to sider af den sag, men det er jo nok en situation, som var uholdbar. Og oveni, at vi så er glade for at få ekstra konkurrence på højre bak nu, så kunne vi også have risikeret at sidde med en spiller, som stort set ikke ville se andet end bænken det næste halvår, inden han kom og er helt ud af form. I forvejen har han været skadet helt 2021, og har kun fået nogle enkelte indhop nu her i Elite-serien, så han er ikke, han er nok ikke sådan helt i kampform og på vej tilbage, så et halvt år mere på bænken, det havde ikke været ønskeligt, så på mange måder, eller på nærmest alle måder, er det logisk og glædeligt, at de fik løst det. Og altså din første take på den her handel? Jamen, jeg har jo brugt nogle netter på Wisecout, fordi jeg låner konto af en, der arbejder lidt mere med fodbold end mig i dagstimerne. Så jeg sidder og har set rigtig meget med ham og er virkelig blevet positivt overrasket. Det kan godt være, at når man tager en stats, at der ikke er så mange mål og assist, men de ting, han laver, ser rigtig spændende ud. Det er hans acceleration specielt, og også det her med, at han tør udfordre. Det er altså ikke bare stående indlæg, men han går tit mod baglinjen, og er heller ikke bange for at afslutte. Så jeg synes, han har nogle dimensioner og et topniveau i sit spil, der gør, at han kan blive et rigtig stort aktiv for OB. Og han er 22 år, så det er også en god investering. Så Jeg blev meget positiv over alt det, jeg så med ham. Han har fart, og han har mod, og han har opportunisme i sit spil. Så der får de en rigtig offensiv højre bak. Ja.
Daniel, du har lige været en natsværmer herinde. Det kan være, du skal lukke vinduet, eller bliver lidt for indlukket herinde. Lukke vinduet, det er ikke en reference til, at OB måske er færdig. Det kan godt være, de vil have det. Vi prøver at se, om vi kan få en melding fra OB på det her lidt senere. Det her med, du virker lidt bekymret over sådan det her hans skadeshistorik, også det her med, at han den måde kom ud af døren i Norge på og så videre, men vi må også være ærlige at sige, vi har jo ikke set ham spille, men sådan ud fra CV og det, man kan læse rundt omkring, hvad tænker du så? Først og fremmest, så er det jo en spiller i den rigtige alder, når man skal hente, ikke? Han har noget fremtiden foran sig, og kan potentielt blive et talsobjekt, hvis han præsterer godt. I modsætning til Norman på den anden bak. Ikke for at tale den transfer ned som sådan, men der er jo et perspektiv, det han har slået igennem som helt ung i den næstbedste norske, og bliver så hentet til Strømskudset, som relativt profileret talent, får så 3 kampe og springer akillescenen og så ud i det års tid, det nu engang tager. Og jeg har læst nogle artikler om, at efter det, jamen så var der, han på en top 5 på en af de norske aviser over forventet gennembrud i 20-sæsonen, hvor han så spiller nogle af 20 kampe og spiller lidt på venstre bak og lidt på højre bak, og før han så bliver skadet igen før den her sæson. Så jeg tænker også, det har været, nu var det ikke så sympatisk måde, måske det lægetjek blev gennemført på, men det har nok været en meget god idé at få tjekket ham ordentligt igennem. Det kan man sige. Og vi må gå ud fra, at han kan spille, der er noget formmæssigt, men altså, det er jo ikke nødvendigvis, fordi han har det på skader, at han så en halvvældig OB har købt her. Nej, nej, han er helt fit for fight igen, og jeg tror også, det er derfor, at man ser den reaktion for mange af fansene af Strømgodset på Twitter, hvor de synes, han fremstår lidt illoyal, at han gør de her ting, fordi klubben har troet så meget på ham gennem hans skadesforløb og hjulpet ham så meget, og så lige så snart han er tilbage og fit, jamen, så kan han ikke komme hurtigt nok ud af klubben. Så jeg tror, at OB får en klar spiller, så spørgsmålet, hvor skrøbelig han er, når der så sker nogle nye ting. Men der må vi jo bare stole på lægestaben. Ja. Vi når 13 kan gå videre i pokalen. Ja, det er jo bare, fordi jeg drømmer om et lokal opgør mod 113. Det kunne være helt legendarisk. Jeg kiggede på Transfermarkt for at se hans kampe, eller hvordan han har spillet i år, ikke? Og det ligner, at han har været skadet i lang tid, og så har han fået nogle få indhop i de sidste 4 kampe. Altså lige nu her? Lige nu her. Okay. Og så spillet lidt mere tid i pokalen, hvor de jo så har vi formentlig gør ham klar igen. Så det er jo også en spiller, at selvom han har siddet uden nu, så er det på grund af en skade, og det ligner, at det er en spiller, de gerne har ville spille stille og roligt i form igen oven på en lang skade. Så det, man skal måske passe på med at lægge for meget i, at det kun er blevet til indhop nu her. Ja. Ja, så det er jo også lidt hyggeligt, at OB henter en spiller for få penge, der har 5 U21-landskampe, og Brøndby så henter en til 9 millioner, der ikke har en eneste ungdomslandskamp for Norge. Så ja, lige der har vi ja. nogle bedre stats end Brøndby på tilgang. Ja, og så skal man også, der er jo ikke en eneste her lokale, der ikke havde løjet til syg for at få en kontrakt i OB, så måske vi også lige give ham bare en lille smule ligning. Altså, ja. Det kan simpelthen ikke vide ham til last, det der. Der mangler lige, var det ikke Robbie Keane, der havde 5 skifter i sin karriere, hvor han hver gang udtalte, det havde været barndomstrømmen at spille for den her klub, ikke? Og til sidst, han røg til USA, så begyndte det at virke mindre troværdigt, men det kunne jo være, det var det, der var tilfældet her med Mikkelsen, at han altid bare drømte om at lave Esben Rød og ryge Tobi og blive en legendarisk højre bak. Ja, jeg ved ikke, om der har været nogle nye udtalelser her i forbindelse med skiftet fra ham, Mikkelsen her. Det er der ikke. Ej, folk kan også selv gå ind og se det på OB.dk, så skriver de jo, at man faktisk kan møde ham til den her pokalkamp onsdag aften. Vi spiller OB mod Roskilde på stadion i Odense, og der vil Losa Nicolas Kenkechikit Mikkelsen være til stede. Det er hans fulde navn. Så har vi jo 2 med thailandsk baggrund i truppen nu, Jonathan Kemdi. Det er rigtigt. Skal også med U23-landsholdet her i løbet af efteråret. Ja, ikke? Ja. Skal vi lige have lidt mere pokalbold ind og OB-relateret? Ja. Rasmus Nissen har sendt Kolding videre og Esbjerg ud af pokalturneringen. Okay. Så apropos lejede spillere, apropos pokal.
De har en spiller ude på et lejemål, altså, i øjeblikket. Jamen, ja, altså, det kommer ikke til at gå værre eller bedre, end at Kolding vinder pokalen, og Rasmus Nielsen bliver pokalfejler. Det er mig, der står for den afstilling der på Dansk Sportsminister, ja. Så det skal vi nok... Det begynder at virke ikke mistænkeligt, ja. Men det er altid en tidligere OB'er, der får en pokal af Martin Davidsen. Ja, præcis. Ja. Men, det er en udsendelse til sig selv. Daniel, nu er kommet den højre bak der. Vi lægger lige Nicolas Mikkelsen til side her. Og så kan det være, at vi får fat i Hemmingsen. Jeg har i hvert fald en tråd ude nu, om vi kan ringe til ham. Men nu kom den højre bak. Er det bare den sekser, du sidder og venter på nu, som nok ikke kommer? Ja, han kommer nok ikke. Der har i hvert fald ikke været noget rygtet så meget. Jo, starten af vinteren måske, men det er jo meget begrænset. Det er kun ham, jeg mangler nu. Altså, fordi jeg har... Og det er jo kun fordi, jeg der er også andre ting, jeg godt synes, man kunne lave. Altså, man kunne ønske sig. Jeg kunne godt ønske mig noget fart i noget midterforsvar. Jeg kunne godt ønske mig nogle andre ting også. Men det får jeg bare ikke. Og så der synes jeg bare, at den der sekser, den har været så altså, jeg er jo helt derovre, hvor jeg er ved at give transfervinduet en lille tier, hvis der kommer en sekser. Okay, ja, hvis der kommer en sekser. Lige meget, hvad han kan. Der er nogen, der melder ind. Det kan vi komme til om lidt, men at Robin Nystrøm kunne så... frigives og gå op og spille den der position. Men lad os lige gennem det der puslespil. Og nu vil vi lige sidde med ønskesedlen fremme. Hvis vi har jo set, OB har været inde og følge med i vores feed her. Har du et ønske her på falderæbet, hvis nu der skulle trækkes et eller andet ud af hatten her de sidste 3 timer? Nå, man vil altid gerne have de gode spillere ind. Jeg har det problem, at når jeg skal pege på hullerne i osten, så er det på steder, hvor jeg gerne vil have nogle folk til at lykkes. Og, altså for eksempel, der er jo ikke nogen oplagt venstrekant i truppen. Men det er jo så frygtet, og fingre, det i givet fald vil gå ud over, som det ser ud lige nu. Det er jeg ikke parat til. Og i det hele taget offensivt, der synes jeg, det handler mere om at få det, man har nu, som har relativt højt kvalitet på papiret, også til at fungere bedre og finde ind i noget samspil og få det til at fungere. Så offensivt, der vil jeg egentlig ikke gøre noget. Jeg som jeg siger nu, så for et par måneder siden, der jeg overrasker over mig, at Lee der stadig er her. Men han har jo vist, at han har en fin funktion, og måske så er det meget godt at holde ham derude, hvor han sidder og bliver rigtig, og så kan komme ind og buller lidt løs en gang imellem. Det sidste års tid her hans kontrakt, og så er det så noget, man kan kigge på til næste år. Så er der den her sekserposition. Jeg kan jo sagtens forstå, det Daniel siger. For mig er det bare svært at se, hvem du skal tage ud lige nu. Er det Esther Andersson, eller er det Jens Jakob, du vil pille ud af det? Er den duo der? Og det, men det er jo... Du vil vende trekanten om, jo. Du vil tage Shabali ud, eller hvad? Men det skal du ikke lige tage om. Nej, men det... Det må du gerne sige. Det er jo lige bare lige for at sige. Det er faktisk ikke, fordi jeg synes, Andersson eller DJ har gjort dårligt. Det er måske de to, der har præsteret mest stabilt set over de første 7 kampe her. Så det er ikke dem, jeg vil pille ud. Det er for at have et alternativ. Lige nu er vi bare ude i, at lige snart de ikke er der, så har vi bare ikke nogen spiller nærmest, eller noget, der fungerer fra forsvar til angreb. Så det er lidt... Jamen, jeg forstår det godt, og jeg er også enig, hvis der kommer en. Men jeg er så måske mere ude i også, at igen det her med, du har en masse spillere, som måske ikke er så gode i rollen, men du skal jo stadig også have, du har jo stadig Okusyn, du har stadig Kløve, du har stadig Tarik. Du ser så med ud til at være spil til højre kanten, ikke? Men man kan heller ikke bare fylde truppen fuldstændig op, når de andre er der. Selvom at jeg, altså, igen, jeg vil jo gerne have det. Altså, det er jo ikke sådan, man vil jo altid gerne have mere og bedre. Så er der igen det midterforsvar. Jeg kan også godt forstå, at der er nogen, der peger det, at hvis man skal øge kvaliteten på holdet, jamen, så er det der, man skal sætte ind også, men der har du jo så igen, hvorfor har du skrevet kontrakt med Robin, med Vestergaard og Kim D på en gang, hvis du ikke tror på, at de kan gå ind og løse en eller anden form for rolle i det midterforsvar. Og der vil du igen skubbe dem langt væk fra holdet, hvis du henter en mere. Så der synes jeg igen, jamen, så skal der nærmest en afgang til, for at de ikke skal være ned og være 5. og 6. valg, når vi nu ikke kan lege dem ud. Nej, men det er også det, fordi jeg tror, folk de sidder og skriger efter noget til midterforsvar. Det har jeg set skrevet flere steder, også på Twitter og på Facebook og alle mulige steder. Det gør de jo også, fordi alternativet til de to, der sådan nok starter Tværskov og Kasper Larsen, det er Alexander Juhl. Og havde det nu været Vestergaard, der var alternativ til de to, altså de lå foran i køen,
og så fik Søren Juhl mere var en fjerde eller femte reserve, kan man sige, jamen så havde man nok kunne leve med,